ude, så skal vi igen ud i sommerlandet og se, hvad østjyderne foretager sig i ferien. Og i aften, Asbjørn og Isabella, der er I simpelthen trukket i redningsvestene. Hvor er I henne? Ja, det må man sige. Altså, vi er taget ud til Marselisborg Havn, hvor Søspejderklubben Stig Sø har givet børn mulighed for over de næste 2 uger at prøve livet som søspejder af. Og hvad vil det egentlig sige, det her med at være søspejder? Det får vi forhåbentlig svar på i løbet af aftenen. Vi skal i hvert fald både fange krabber, og så skal vi binde knob, og så skal vi selvfølgelig ud og sejle. Velkommen til Sommer i Østjylland. Lige nu, der står vi her på bådebroen på Marselisborg Lystbådehavn, og det er altså lige foran Stig Sø, Søspejders spejderhytte. Ja. Og Sara, du er jo spejderleder her. Kan du ikke lige prøve at forklare det her med søspejder? Hvad går det egentlig ud på? Jo, jamen som søspejder, der tager man værdierne fra de normale spejdere, sådan noget med at børn lærer børn, og så putter vi dem over på en båd, hvor de så skal ud og sejle sammen. De sejler uden ledere. Vi er med lederne som følgebåd, hvor vi så følger dem, men børnene de sidder selv på de her både og skal ud og sejle. Og det handler jo så om, at man i stedet for, som hos sejlklubber, der skal man tit sejle om kapper og sådan noget. Hos os, der skal vi så hygge os og lære nogle sejladsfærdigheder under nogle hyggelige stunder på en båd. Ja. Hvad er så forskellen på søspejder og almindelige spejder? Jamen det er jo det her med, at vi har bådene. Selvfølgelig så laver vi også bål og binder knob, og man skal jo bruge knob på en båd, men sejlads er vores primære aktivitet, så det er helt klart den store forskel. Ja. Og det her med at lære om søspejder, som vi jo gør i dag, det er der også en hel masse børn, der skal gøre de næste 2 uger. Og i dag, der havde de faktisk deres allerførste dag her på havnen, og prøv lige at se med, hvordan det gik her. Jeg tror, den er en pige. Børnene her til søspejder. Jeg har altid drømt om at være til spejder, og så elsker jeg vandet, og det bliver bare kombineret, og så er det bare det bedste. Først skulle der fanges krabber. Jeg fangede en krab. Hvor mange tror du, vi har fanget i dag? Ja, jeg tror, vi har fanget 4-5 stykker. 4-5 stykker? 7, 8. Og det var rigtig sjovt. 9 nu. Så det er meget hyggeligt, fordi så kan man alle sammen være sammen og fange krabber og sådan noget. Og så kan man lave bagefter et løb med dem. Andre tog sig en padletur. Jeg har sejlet en båd. De der små både, der står derhenne et eller andet sted. Ja, det er bare sjovt at sejle rundt på vandet. Jeg er klar. Kunne du undgå at blive våd? Nej. Og børnene har hygget sig med det. Det er sjovt. Det er sjovt. Hvad er det sjove ved det? Det er nok at fange. Det er nok at prøve alle de forskellige ting. Hvad har du prøvet i dag? At være ude og sejle i en jolle, og så har jeg også prøvet at fange krabber. Når man er ude og styre i de der ude i jollen, så hvis man kommer til at ro over i den anden side, så kan det være, at man pludselig kommer til at dreje hele vejen over i den anden side. Og det er nogle gange godt være lidt træls. Yes, og nu er jeg simpelthen hoppet ombord på en af bådene her i havnen. Vi skal nemlig lige se på, hvad der egentlig er, der skal til, før man sådan rigtig kan komme ud og sejle. Alex, du er en af de erfarne søspejdere her i klubben. Hvad er egentlig vigtigt at styre på, inden man sådan skal ud og sejle? Jamen, det er nok motoren og en sejl, og så har man også nogle knob, man lige skal huske, og så vores nødspand. Og der er jo særligt et knob, som sådan er helt vigtigt at kunne som søspejder. Hvad er det for et knob? Det er 8-talsknobet. Og hvis du sådan skal vise mig, hvordan man gør, hvordan gør man? Jamen, man gør først over her, og så op her, og så ned, og så strammer man bare. Så har man det 8-tal. Så prøver jeg simpelthen lige at se, om jeg kan få fat i det knob. Det var noget med, at man skulle lave en lykke her, ja. Og så rundt om her, ja. og så op og ned. Og ned her, og så stramme. Ja. Sådan. Er det rigtigt? Ja. Hvorfor er det et vigtigt knob? Jamen, det er blandt andet for ens skøder og sejl og sådan noget. For eksempel sådan lige rører ud af øjerne og sådan noget. Hvad er et skøde, hvis du skal forklare det? Jamen, det er det, man styrer sejlet med, når man skal vende og stramme ind på det og slække ud. Hvad synes du egentlig, der er fedt ved at være søspejder her? Det er nok at komme ud og sejle og sådan noget, og selskabet, helt klart. Og vi har faktisk været ude at sejle i dag. I hvert fald var nogle af børnene tidligere i dag ude at sejle, og her kan du se, hvordan det gik. Okay,
kan du ikke tage den her? Så når jeg siger til, så skal du bare tage den af, og så smide den på broen. Og så sejler vi ud. Det er lidt sjovt og hyggeligt til at lære om, hvordan man styrer sådan noget og andre ting. Iben, det kan være, at du har lyst til det. Så skal vi have hejst nogle sejl. Så skal vi have hejst storsejlet først. Og så vil jeg gerne have dig til at holde bommen op, så højt du kan. Og så skal vi have hejst nogle sejl, så kan det være, at Maja, du måske har lyst til at styre. Ja, det vil jeg gerne. Jeg synes, det bliver sejt. Sådan der. Og lige præcis. Det er meningen, at børnene skal komme herind og så hygge sig lidt, have det sjovt, spise noget snobrød måske og lave lidt bål. Og så ellers så prøver vi at få dem ud at sejle, hvis vi er til det. Og så er det egentlig meningen, at de selv skal prøve at få lov til at styre og få lov til at prøve kræfter med det. Jeg kom selv til på den her måde, og så er det jo egentlig så, kan man sige, nærliggende at give det videre. Hvordan er det at styre båden, Maja? Sjov. Ja. Ret godt. Jeg kører det fint. Har du styr på det? Ja, meget. Og jeg hele tiden ønsker mig, at jeg havde min egen ski, hvor jeg styrte den bare. Danmark er et fantastisk sted om sommeren. Derfor tager vi ud i hele Østjylland for at mærke sommerferien helt tæt på. Hver dag hele sommeren. Og nu er vi så hoppet ombord på en af bådene, og i virkeligheden så skulle vi lidt have været ude at sejle, men vi har lidt problemer med motoren, der ikke sådan umiddelbart vil starte for os. Så derfor så ligger vi sådan set stadig i havn, og Isabella, du nåede ombord på båden her, ligesom du var tidligere i dag. Ja. Og det er noget med, at der er en ganske særlig grund til, at vi egentlig er her på båden i dag. Kan du ikke lige prøve at... Jo, fordi altså den tur, vi jo var med på børnene ude på tidligere i dag, det var en ret kort tur. Men Sofia, jeg skal lige høre dig, fordi der går jo ikke ret lang tid, så skal I ud på en temmelig lang tur. Hver sommer så tager I på det, I kalder for sommertogt, og det er en 2 uger lang sejltur. Kan du ikke lige prøve at forklare, hvad går det ud på? Jo, vi plejer at... Altså, det er lidt forskelligt, men det her år, så plejer vi at alle sammen mødes her, og så lederne, de har så planlagt, hvor vi skal sejle hen, og så gør vi jo bådene klar, og så plejer vi bare at sejle derover. Og så for eksempel i år, så skal vi sejle det sydfynske hav, og så, så plejer vi bare ikke sejle direkte, men tage nogle stop. Sådan. Ja. Er det sådan nogle stop, hvor I skal overnatte, eller hvordan? Ja, det er det. Okay, så hvor sover man henne, når man skal ud og sejle i 2 uger? Vi sover i bådene. Ja? Okay. Er der plads til, at man kan sove i en båd som den her? Ja, det er der. Det er der. Okay, I sover sådan inde under maskinen? Ja, det gør vi sådan. Ja. Og jeg ved, at du faktisk også har været med nogle gange tidligere. Hvad er det allerfedeste ved at være med på sommertogt? Altså, jeg kan godt lide det der med at sejle og være sammen med vennerne og bare have det hyggeligt og sejle, hvis det er godt vejr selvfølgelig. Ja. Fordi hvad gør man lige, hvis nu at vejret det bare er dårligt i 2 uger, og man skal sejle på åbent hav? Altså sidste år, så var der en dag, hvor det var rigtig dårligt vejr, så blev vi der, hvor vi var. Ja. Og Molly, du sidder også herovre. Jeg ved, at nu er det allerførste gang, du skal med. Du har aldrig været med før. Hvad glæder du dig mest til ved at skulle med på sommertogt for første gang? Altså, jeg glæder mig rigtig meget til bare at komme ud og sejle, som Sofia siger, for jeg har været på en lille tur med troppen, for jeg har været i juniorerne, før jeg lige kom op i troppen. Så jeg glæder mig egentlig bare til at sejle rundt i 2 uger og hygge mig med mine venner, og det plejer at være rigtig sjovt ombord, selvom vi sejler 7 timer, og sådan, det er stadig sjovt. Ja. Ved du hvad? Tusind tak, og jeg håber, at bådene de også sejler, når I så endelig skal afsted her om 2 uger. Ja, rigtig god tur i hvert fald. Asbjørn, nu skal jeg lige høre dig. Nu er vi ikke kommet ud og sejle, og jeg ved, at du blev snydt tidligere i dag. Du har glædet dig helt vildt til den her tur. Men det her sejlerliv, kunne vi ikke godt bare hoppe ombord på det, tror du? Jo, altså bortset fra, at jeg godt kan blive lidt søsyg en gang imellem, så kunne det da være meget hyggeligt at tage sådan en sejltur. Men der er jo også andre østjyder derude, der skal have besøg også i løbet af den her sommer jo. Det er der, og i morgen der skal vi nemlig noget ganske særligt. Vi skal ud og opleve
jysk rideuge i Silkeborg. Og det ved jeg, Asbjørn, det har du glædet dig helt vildt til. Ja, altså der er nogen, der mener, det er Roskilde Festival for rideentusiaster, men jeg vil bare sige, at jeg er virkelig ikke glad for at ride. Jeg er sikker på, at det bliver et rigtig spændende program i morgen. Tusind tak for i aften. Det skal nok gå godt det hele med heste og så videre. Men jeg synes lige, vi skal hoppe tilbage til dem, mens de stadigvæk er i deres søtøj, havde jeg sagt. Og vi ser lidt billeder fra Marselisborg Havn. Tak for nu og på gensyn. Vi starter med et billede, hvor man kan se både blå